Hej alle sammen, velkommen tilbage til endnu en video på min kanal. Vi er kommet over julen, så det her det er jo ikke et Kims julestue afsnit. Det er heller ikke her med Kim afsnit. Det er det første af de her mellemliggende afsnit, der kommer til at være om onsdagen her. Indtil en gang 1. april. Men, hvad kommer vi så til at skal lave i dag? Jo, i dag bliver en crossover mellem en IRL video plus lidt farming simulator, fordi at sidste år, julen 2020, der fik jeg jo det her samlesæt, den her Porsche. Den fik jeg jo i julegave. Og i den video, der svor jeg næsten, at jeg nok ikke ville bygge den igen, så vidt jeg husker. Men der er så sket noget, og der er mere andre, der var med. Der er så sket noget, fordi ikke ret mange dage efter, at Farming Simulator 22 er udkommet, så præsenterede de nemlig den her Porsche i selve spillet. Og kort fortalt, til den nye udgave af Farming Simulator, altså Farming Simulator 22, der kan man gå ind og købe sådan en season pass, hvor man så får alle opdateringer, eller alle DLC'er, de udgiver den første sæson. Det har ikke været det, man gjorde, fordi at spillet bliver dobbelt så dyrt. Det kan godt være, at man får dobbelt så mange ting. Men hvor mange af de ting kan man lige bruge til noget? Så det vil jeg ikke ind og købe lige nu i hvert fald. Så var jeg inde og se, om den her Porsche her, om den kunne erhverves, hvor du bare gik ind og købte den som single. Det kunne man heller ikke sådan rigtigt. Men der var en lille hint i den præsentationsvideo, som Farming Simulator lavede ud på deres YouTube-kanal. Og det var, at de har lavet et samarbejde med Revel. Da-da! Så nu har jeg ikke åbnet pakken jo. Det kommer jeg til at gøre her lige om lidt. Men i den her kasse her, der skulle være en kode, sådan så man kan komme til og downloade Porsche'en inde i Farming Simulator. Og ja, det er sådan set ind i planen, at det vil jeg gøre her lige om lidt, så jeg kan få lov til at se traktoren inde i Farming Simulator. Og så for at den her ikke bare skal blive en gaming video, der udkommer en onsdag, så tænker jeg umiddelbart også, at jeg skal alligevel åbne kassen. Så kommer jeg nok også til at skal bygge Porsche'en, så jeg kommer til at have to. Og så kan vi så se, om jeg lærer noget i forhold til de fejl, jeg lavede med den her. Den her starten af videoen er optaget den 4. december, så det kan være, jeg har masser af tid til at få den klar. Hvilket forhåbentlig kan gøre, at jeg måske tager mig lidt bedre tid til at lave den. Så må vi så se, om oplevelsen bliver en anden. Men ja, jeg vil åbne kassen, få hentet traktoren ind i spillet, og så kommer der lige et lille klip af, hvor jeg, eller nogle klip, hvor jeg kører rundt med den derinde og kommer med min vurdering af traktoren derinde. Og sådan nogle ting. Og så vender jeg tilbage på et eller andet tidspunkt, når jeg har bygget den her Porsche endnu en gang. Så er vi så kommet ind i Farming Simulator, og her ser vi simpelthen, at Porsche'en den er inde i shoppen. Og ja, den er jo fuldstændig ligesom på billedet på Revel-modellen, og fuldstændig sådan, som den burde komme til at se ud, når man bygger Revel-modellen, bortset fra at Revel-modellen, det er jo sådan en easy-click-model, sådan så at den kan bygges uden maling, men skal den komme til at se helt rigtig ud og ligne den her 100%, jamen så kommer man til at skal bruge maling, og det har jeg ikke. Blandt andet det her træ, der sidder på siden her, det har jeg ikke til at kan lave. Og det samme med at få malet der, hvor lygterne sidder og sådan nogle ting. Så den kommer ikke til at ligne helt, men jeg vil da gøre mit bedste for, at den kommer til at ligne den. Fordi det er en flot model, men når man så står her ved siden af den, så kan man godt se, hvorfor den hedder Junior, fordi at den er ikke særlig stor, og det kan man også se, når man sådan sidder på den, som jeg gør her. Derfor så er det tvivlsomt, om man kommer til at kan lave noget med den i spillet, med de her maskiner, der er herinde lige nu. Men nu har jeg den, og det var sådan set egentlig det vigtigste. Den lyder også rimelig fin, synes jeg. Og nu skal vi så til at have den tilbage til gården, fordi det kunne da være, at man kunne finde et eller andet, den kunne lave. Men altså, bare det at kunne få lov til at have den i spillet, det er sådan set egentlig en fornøjelse i sig selv. Fordi det var en traktor, jeg egentlig har savnet lidt i forbindelse med den her serie. Trækkerfaren, Furtendas, eller Dufendas, eller hvad det nu er, det hedder. Ja, det her tyske program, jeg har nævnt i den video, hvor jeg blandt andet bygget den første model og sådan noget. Men ja, den kan i hvert fald godt køre med havnen. Spørgsmålet er, om den så også kan bruge havnen. Det skal vi så lige have fundet ud af.
år, så tænker jeg også, at vi har fået Farming Simulator nok i den her video, og vi skal se, hvordan det gik dengang, at sådan rent faktisk byggede modellen. Ja. Den kan da godt trække havn, det er slet ikke det. Hastigheden er bare sådan, så det tror jeg måske bare ikke lige, at jeg har tålmodighed til. 1 km i timen, det var måske at lige at stramme den, men altså en fed model, og fedt at Farming Simulator har den med. Og på en eller anden tidspunkt, så skal der nok komme nogle redskaber, nogle mods, som man kan bruge til den. Og så tilbage til at se, hvordan det ser ud dengang, jeg byggede modellen. Her er Porsche'en så. Og jeg holder kameraet i hånden, sådan så at jeg kan komme så tæt på, som overhovedet muligt, sådan så I kan se den. Så derfor vil jeg komme til at ruste det, og det beklager jeg, men det er sådan, det lige er. Men her er den så, det er jo så anden gang, jeg har bygget den, der ligger en video af den, den første gang. Så derfor så vil jeg ikke rigtig gå mere i, derfor vil jeg ikke rigtig gå mere i dybden med det. Men jeg vil bare sige, at jeg synes, det er en fin gimmick, Farming Simulator og Revell har fundet på. Det her med, at man kan købe traktoren som fysisk model, og så kan man få den med inde i Farming Simulator, som I jo har set billeder af. Udover det, så vil jeg bare sige, at jo, altså, den her gang var det faktisk hyggeligt nok at bygge den, fordi at det var, jeg skulle ikke skynde mig. Jeg har bare taget det har bare taget den tid det nu måtte tage. Og sådan er det. Så det har man muligheden for at få, eller vil man gerne have Porsche'en ind i Farming Simulator 22, så synes jeg det her det er en ganske udmærket måde at få den på, og den vil jeg da klart anbefale. Til alle, der nu har de lyster. Og med det vil jeg gerne sige tak, fordi I så med. Jeg håber, I så med igen på fredag, hvor den her... hvis I nu ikke ligefrem er røde socialister, så skal I nok ikke lige se med på fredag, men ellers så håber jeg, I vil se med på fredag. Hvor min nytårstale kommer, og så kommer der selvfølgelig en Farming Simulator video på søndag, den første video i 2022. Og så med hensyn til i næste uge, så begynder de her videoer, hvor jeg finder på noget sjov og eller noget nørdet at tale om. Og umiddelbart, så tror jeg egentlig, jeg har en plan om, det måske bliver noget bogværk, men det kan nu ændre sig mange gange. I hvert fald, tak fordi I så med. Jeg håber, at I så med næste gang, at komme ind i kanalen herinde på kanalen. Og indtil da, som jeg har smidt ud, ganske fantastisk. Hej hej.